Hej, jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om den roman, jeg har læst her for så lang tid siden, som hedder Isbjørn, som er skrevet helt på top i den. Den udkom i 1917 som et led i hans samling, som hedder Nattevagt, som var sådan en todelt roman, som han skrev i 1917, hvor der er så to romaner. Den ene af dem er Isbjørn, som jeg har læst her for ikke så lang tid siden. Henrik Toppidan, han er en af de mest prominente forfattere inden for den moderne gennembrud, som er den litterære periode, der kommer efter romantikken. Og jeg vil lige starte med at lave et kort resumé, så vi lige kan få et overblik over handlingen og de personer, som ligesom bliver fremstillet i den her fortælling. Vi har Thorkild, som har den her præstuddannelse fra Danmark, men siden han har taget den, skal han til Grønland, hvilket han ikke er så fandme meget for. Han prøver at slippe af med den, men i sidste ende, så ender det som, at han kommer til Grønland alligevel. Deroppe møder han så Ephraim og hans datter Rebecca, som han så senere gifter sig med. Efter 40 år dør hun desværre, og han rejser så tilbage til Danmark, hvor han er et meget forandret menneske. Han er udadvendt og ikke asocial, som han var før. Han beslutter dog for at rejse tilbage til Grønland bagefter, han finder ud af, at Grønland var det rigtige sted for ham, og Danmark ikke var. Og det er en meget underlig måde, den er bygget op på. Altså kompositionen er lidt mærkelig, fordi vi starter den ydre komposition, det er, hvor vi starter, altså 40 år efter, altså da han lige har rejst tilbage til Danmark. Så det kan være lidt svært at følge med i, hvad der foregår, og så bliver vi senere hen præsenteret for de her flashbacks, så vi så kan sætte historien sammen. Den ene komposition er endnu mærkeligere, fordi som læser ved man jo overhovedet ikke, hvad der foregår, når man bare starter ud i fremtiden på den måde. Eller nutiden kan vi også kalde det. Og så man læser, skal man lægge meget nøje mærke til, hvad der sker, fordi før man kan ligesom sætte historien sammen i sit hoved. Og de personer, der fremstår i teksten, har vi Thorkild som hovedperson, så har vi hans hjælper, som hedder Rogård, som er hjælper for præsten, og så har vi Ephraim og datteren Rebecca, som jo går hen og gifter sig med Thorkild senere. Og alle personer er meget nøjagtigt beskrevet i den her fortælling, hvilket også er en af kendetegnene ved en gennembrud, er, at de personer, der optræder i teksterne, er nogen, man kan forholde sig til, de er meget realistiske, men man kan simpelthen næsten billedliggøre deres ansigter for en. Og vi har altså en tredje persons fortæller, som er implicit. Vi ser verden gennem hans øjne. Han følger primært Thorkild, og vi får altså set Thorkild og hans omgivelser. Så Thorkild fungerer altså som en eller anden form for repræsentant for fortælleren. Og Isbjørnen er jo et produkt af det moderne gennembrud, og så er der, kan man altså trække mange streger til naturalismen, som er en af de vigtigste nøgleord, når vi snakker om lige præcis den her roman. Fordi at Isbjørnen er jo som sagt et produkt af det moderne gennembrud, og miljøet er i høj grad det, som er med til at skabe individet i Isbjørnen. Thorkild er mærkelig og asocial, da han rejser fra Danmark, og når han kommer til Grønland, bliver han så et helt forandret menneske. Og han bliver lige pludselig udadvendt, og han fremstår som en stærk og modig mand, da han kommer tilbage til Danmark. Så miljøet er altså i høj grad med til at danne individet i den her fortælling. Og det er jo også en af kendetegnene, ligesom de her naturalistiske værker fra det moderne gennembrud. Også en af Henrik Toppidans andre værker, som hedder Ørneflugt, beskæftiger sig netop også med lige præcis den her problemstilling med, hvordan miljøet er med til i høj grad at forme individet som person. Og jeg tænker, en af temaerne i den her fortælling, det er vel jagten på lykke. Thorkild ved ikke, at han leder efter lykke, men i sidste ende finder han den altså i Grønland, og derfor overbeviser sig også selv om at rejse tilbage, for det viser sig i høj grad, at Grønland er det sted, som passer bedst til ham. Senere hen finder vi så også ud af, at det var det jo så også i virkeligheden, fordi han ændrede sig meget deroppe, og han fandt ligesom en eller anden form for mening med livet, da han finder sine to børn og hans kone. Og jeg vil også sige, et andet tema i den her tekst er opgøret med kirken, i det at det ikke længere er kirken og dens normer, der er med til at forme det individ, som vi ser, men at det i højere grad er de omgivelser og de mennesker, man interagerer med i verden, som er med til at forme en som person og med til at skabe de værdier, som man vælger at karakterisere sig selv med. Så både opgøret med kirken og så også jagten på lykke, vil jeg sige, er de to ting, der er stærkest lige præcis i denne fortælling. Og lige for at tage udgangspunkt i de her sådan, tre ting, som Ciso han har beskæftiget sig med, så vil jeg starte med at snakke med Dispositio, som er jo at strukturere, det vil jeg sige, er en af de vigtigste ting i forhold til at fremlægge og tale til nogle tilhørere, fordi de skal jo, man skal jo virke som om, man har styr på tingene, og man skal have ligesom delt den op i tre dele, det vil sige en indledning og så en mellemdel og så en afslutning, hvor man har sørget for, at alt det vigtige er kommet med og så videre. Det er en af de vigtigste ting, man sørger for, at tilhører ligesom kan forstå, hvad det egentlig er, der foregår. Så har vi altså også Memoria,
som er at læse talen og lære talen udenad, hvilket jo også er meget interessant i forhold til tilhørende, fordi de skal jo gerne gide at høre på, hvad man siger. Man skal øve sig, man skal virke forberedt, og man skal have styr på, hvad man siger, og man skal helst ikke læse op i parti. Man skal have deres opmærksomhed, ligesom de skal have ens opmærksomhed. Og så til, er vi nået til aktiv, som jo er den sidste, og jeg har valgt at sidde ned her. Det kan man dog ikke se måske, det ved jeg ikke helt, men det er jo så meget, så meget vigtigt, at man kan formidle ordene ordentligt, så at tilhørende ikke synes, det er interessant, det man sidder og snakker om. Og det vil jeg nok sige er, hvordan jeg forholder mig til de tre ting, som Cicero han har beskrevet, eller som du har valgt som at skrive. Det var det.